Dyb, hvad? Men det er fedt at være afsted med Fuglendorf. Vi er et skide godt par. Vi har kendt hinanden i mange år, og vi komplementerer hinanden rigtig godt. Fordi han er sådan en type, der får idéer hele tiden. Og jeg er sådan en type, der elsker at sove. Hele tiden. Sov. Du må ikke tæve nogen, fordi de kigger på dig. Jeg tænker, ej, det må være kinesere, de taler op, ikke? Hvad glor du på? Slap af, lille ven. Kan I lide min kineser-accent? Medina er jeg også forelsket i. Ej, hun er dejlig. Og hun laver fede sange med fede tekster. Hun lavede en, hvor hun har sunget selvom vi to skændes hver eneste dag, så hører vi to sammen. That's love. Amen. Det er jo love. Det er jo sådan, som det er i virkeligheden. Hun lige brækker det ned. Det synes jeg er fedt. Der er plads til mange flere den slags sange. Så jeg har skrevet på stykker. Jeg kan ikke tage mig sammen til at slå op, så i stedet er der utro en gang imellem. Det er ikke fordi jeg er stresset på mit arbejde, det er på grund af dig, jeg ikke kan få den op at stå. Du har taget lidt på. Jeg har lyst til at slå dig ihjel, men jeg kan ikke sidde med realkreditlånet helt alene. Så talte jeg med en god veninde, der sagde, ved du hvad? Vi kvinder, vi er trætte af fæsende metrosexuals. Nu vil vi kraftedeme godt have en rigtig mand. Nå. Jamen, hvad har det med mig at gøre? Hvad sagde I da? Kan jeg stille noget op? Men det er jo heller ikke noget, man bare kan bestille. Hvorfor hører man aldrig bare en kvinde, der siger, jeg kunne godt tænke mig en helt almindelig mand. Ganske almindelig. Med bumser på ryggen. Der var jeg 3,5 kilo for meget. Jeg hedder Tobias Dybvad.